eller den tager cirka 24 sekunder for den at gøre det der. Når den har gjort det, så tager den 3 sekunder for den at beregne, hvordan den skal løse det, og så gør den det så i x antal træk. Og der er det så sket en fejl der. For når det der sker med, at den sætter sig fast, så den kun scanner midten. Det vil sige, at den får et forkert billede af kuglen. Jeg har prøvet meget længe med at finde ud af, hvordan det er, man kan undgå det, men det var sådan, jeg har ikke fundet nogen metode på det endnu. Men det er også kun en prototype. Farvescanner. Ja. Lige nu er det, den beregner, hvordan det er, den kan løse dem. Og så går den i gang. Og der er det, man så kan se, at den siger, eller at den gør det der, eller løser den 24 forskellige træk. Gør den dem. Jeg har nogle autister ansat på mit arbejde, ja. Fordi dem løser mega. Vi har også, eller vi har vist 3 autister her på skolen, der også kan løse den, så det er lidt sjovt. Martin bruger tid for at løse den. Martin, hans rekord er vist på 40 sekunder. Den her rekord er på 41,5. Og det er selvom den brugte 25 sekunder på at scanne den. Der er 4-5 stykker her på skolen, der kan løse sådan en der. Og den er hurtigere end 3 af dem. Der er kun 2 af os, der er hurtigere end den der. Kan du løse den hurtigere, hvis du har den? Ja, jeg kan godt selv.